Komponentnummer er et krav, men der er ingen krav til, hvordan de skal sættes op, eller hvad de skal indeholde. Dog spiller de en vigtig rolle i at kunne identificere diverse komponenter, og man kan nemt komme til at have mange både over- og underkomponenter i sit arbejde. Så derfor er det en rigtig god idé at få styr på dem tidligt. En komponent i træstrukturen kan fx se sådan ud. Før bindestregen har vi komponentens nummer, og efter bindestregen har vi komponentens navn. Det hedder et komponentnummer, men kan egentlig indeholde både tal, bogstaver og tegn. Så det nummer, vi ser her, er ikke helt atypisk for et komponentnummer. Tallene kan fortælle os lidt forskelligt om komponenten. Det kunne fx være, hvilket område komponenten findes i, hvilket anlæg den tilhører, og komponenten selv. Her har vi kun brugt punktum til at inddele nummeret i segmenter, men vi kunne også lige så godt have brugt bindestreger, eller både skråstreger og understreger, bogstaver, og for den sags skyld andre tegn. A her for eksempel kunne indikere en type. Måske det for at indikere en kontorbygning. Hvordan I sætter jeres komponentnummer op er jeres beslutning, og I er de bedste til at træffe den. Men overvej det tidligt, så I undgår at skulle rette en masse numre senere. Det er muligt at gøre, men det koster tid. Men hvorfor? Hvorfor ikke bare kalde dem 1, 2, 3 osv.? Du undgår overlap af komponentnummer, hvilket vil sige, at hvis du forsøger på at tildele et komponentnummer, som allerede er tildelt en anden komponent, så vil du blive forhindret, og så skal du til at finde på et nyt unikt nummer. Du ved, hvad nummer skal være, så i vores eksempel ved vi nummeret på forhånd, da det er i den første bygning, det er det første anlæg, og det er den første komponent. Ergo 111. Nemt. Nummer fortæller dig noget om komponenten, uden at du skal undersøge nærmere først. Og du kan nemmere filtrere komponenterne. For eksempel, hvis nu vi vil finde alle jobs tilknyttet til vores termografer, så går vi ind i joblisten, trykker på filtre, vælger at filtrere efter komponentnummer, så vælger vi tekst, fordi vi gerne vil søge efter noget bestemt. Vi vælger begynder med i drop-down-menuen. Så kan vi få alle komponenter, som begynder med 2.04, så det skriver vi og trykker anvend. Tada! Nu har vi alle jobs vedrørende termografer, for de starter alle sammen med 2.04. Det er ret smart. Så bestem fra starten, hvordan din opdeling af komponenterne skal være. Beslut, hvilke informationer komponentnummer skal indeholde. Sæt regler for, hvordan komponentnummer skal opstilles. Og inkludere overkomponentnummerne i underkomponentnummerne. That's it.